Motion alene gør ikke forskellen. Vil du have alle tomaterne? Det vil du ikke også. Jo, tak. Medlemmerne af Klub Næstved mødes et par gange om ugen, og på programmet står blandt andet fælles spisning. Og det er ikke tilfældigt, hvad menuen står på. Det er god salat, ikke hvad? Så putter vi tomater, agurker, majs, ærter og noget fetasauce i. Sammen med to elever fra Ankerhus i Sorø har medlemmerne udviklet kogebogen Nem Mad, der indeholder et væld af gode og sunde opskrifter. Den kan bruges rigtig meget. Der er nogle lækre opskrifter i, som man kan være glad for. Og så er der sådan noget med, hvor meget der skal i og sådan noget. Ikke? Det står også i kogebogen. Ikke? Hvad spiser du nu? Spiser du meget grøntsager nu? Kartofler og fedtfat kød og grøntsager. Generelt har det jo været sådan, ligesom det er i den almindelige befolkning, at vi vokser. Vi bliver lidt større, der er større McDonald's, der er større menuer, og det hele er meget større. Og det er vores brugere selvfølgelig også influeret af, og derfor har fået lidt mere på sidebenene, end hvad godt er måske. Stine, det tror jeg godt, du ved, hvis du lige tænker. Der er nogle ting, man skal holde sig, er svært at holde sig fra, men jeg synes, jeg er blevet god til at begrænse det.